tænkt dig at trække vejret igennem det her? Eller det her? Vil du have ren luft derhjemme eller på din arbejdsplads? Hvert år leverer vi ren luft til tusinder af mennesker. Blandt andet til skolen, til supermarkedet og til din arbejdsplads. Men boligventilation, det er vores kerneområde. Vi lytter meget til vores kunder. Derfor specialudvikler vi også filtre, som imødekommer de udfordringer, de møder ude i markedet. Vi lægger stor vægt på at levere så grønne og bæredygtige løsninger som muligt. Derfor gennemtænker vi alt fra transport til miljøvenlig pakning og ikke mindst de filtermaterialer, som vi bruger. Det er meget vigtigt for os, at vores kunder får den bedste og den hurtigste service hver dag. Med vores gode service og mange filtre på lager når vi vores mål om at være den foretrukne filterleverandør på markedet.